Og så skal vi videre med et nummer af Duke Ellington nu, som bruger alle mulige forskellige intervaller. Jeg tror faktisk, alle de tænkelige intervaller kommer ud af posen her. Og det er et nummer, som stammer fra en plade, der hedder The Latin American Suite, en plade, Ellington udgav i slutningen af 60'erne. Og temaet var mystisk for mig i mange år, indtil at jeg en dag fandt ud af at se på det bagfra. Fordi at så er det nemlig en by i Mexico, Acapulco, bagfra. Det nummer hedder Oclupaca, og det kommer her. Thank you.
Det var Oclupaca, Duke Ellington.